Hej. Moin. Jeg hedder Magnus. Så kan jeg næsten gætte, hvem jeg er. Det er ham Mikkel. Han har fået synet tilbage. Ja, det er dejligt. Nu skal jeg ikke gå med solbriller hele tiden. Nej. Det er dejligt. Hvis du ser den her video, Som den nok gør. så ved du sikkert allerede, hvem vi er. Ja. Godt du vide. I hvert fald. Det kan også være, du ikke gjorde. Ja. Jeg måske skulle fortælle dig, hvem vi var. Ja. Hvis du nu var den første, der var herinde. Ja. Det her var første gang, du gik ind på vores hjemmeside. Vi er Eller YouTube-ting. Ikke? profile. Ja. Nej, Hvad er det? Ja, Mikkel, det her hjælper jo meget også. Nu viser vi lige et billede her. Så kan jeg næsten regne ud, hvem vi er. Ja, fordi det gør man jo. Det gør man. Det gør man i sådan en video. Om vi så billeder. Så kommer billedet af en kat. Og nu er vi tilbage. Det er det. Græsslåmaskine. Og nu er vi tilbage. Og ikke flere billeder. Okay. Vi kan ikke mere. Nej. Vi kan ikke spytte mere billeder ud. Nej. Men vi har lavet videoer i lang tid. Cirka. Lang tid. Vi har i hvert fald haft kanalen i 3 måneder. Mere. 5. Det ved jeg ikke. 3-4 stykker. Ja. Dem kring. Og vi laver parodier. Rigtig mange på det er skidt. Og hvis I ikke har set Draculas fest, så prøv lige at kigge. Så laver jeg lige et link i Ja. deskriptionen til Draculas fest. For det er Og vi kommer ud med en helt ny en af Draculas fest. Draculas fest 2. Den hedder så bare ikke Draculas fest, jo. Den hedder Draculas fanger. Det er sjovt. Og nu spørger jeg sikkert, hvorfor Dracula? Ja, det. Det ved jeg ikke. Nej. Det er jo bare ham, der holder fest. Åbenbart, og holder fange. Det er ikke. Jeg vil gerne prøve noget nyt. Og så... Og så blev det til. Ja. Hvad? Så vi har 2 andre med på vores hold, faktisk. Det er ikke kun os 2, men det er også 2, der er oprettet lort. Det er også Vi 2, der fandt er på det. originalmedlemmerne, kan man sige. Og så har vi... Fandt på det. We was the makers Så of har vi the... 2 andre. Og de skulle hundkøn. Bum bum. Den sidste nye, hun er næsten lige kommet. Hun er ikke lavet noget nu. Nej. Hun er med i Draculas fanger, Ja, kommer til at være med i. som vi filmer. Eller i parodi. Eller Det er det. vi laver. Vi filmer den. Vi filmer den. Vi filmer Draculas fanger. Vi også filmer det med det her. Kamera. Nej. Det gør vi ikke. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Men du. Skal vi prøve at ikke love for meget, ikke? Jo, men det gør vi jo allerede. Ja, det gør vi. Fordi vi siger jo, at vi laver det. Det er ikke Hvem ved? Måske Det kan være verden gående mor. Måske dør det i morgen. Måske. Hvad er der andet sådan lige nu kan du snakke om? Ja, jeg bliver faktisk prøve. Nå ja, der skulle være en special. Så der vil jeg gerne spille en sang. Guitar, du skulle lige igen. Vi kan trylle. Okay, se her. Og hvad? Den lange. Kan du spille en følelsesdagsmelodi? Nej. Hvad kan du så spille? Alt ud over det. Spil den lidt. Så finder jeg på det. Okay. Vi kan lave en klassiske. Det her er Noisy Pirates. Vi synes selv, vi er gode. Det her er Noisy Pirates. Du synes også, vi er gode. Men nu trækker vi vores... Nej. Vores... Hvor svært og hvad fanden hedder det? Skede. Skide. Okay. Op ad skeden. Ja, det gør vi. Du har set vores videoer. Hvor går vi? Du synes sikkert, vi er gode. Draculas fest, den er awesome. Det bliver Draculas Nummer 2. også. Bum!
så læg gitaren. Den forsvandt. Vi skal nok uploade nogle flere videoer til jer. Det løber for. Det er... vi har også Minecraft-serie kørende her. Det har vi også. Ja. Det har vi. Det har vi. Og vi skal sikkert også til at spille flere spil. Vi må faktisk godt, hvis der er nogen mystiske mennesker, der ser vores videoer, så må I faktisk også skrive dem. Og for øvrigt, vi kommer måske også til at lave nogle gaming-videoer til en gut. Med en gut. Der hedder Deception. Så glæder jeg. Ja. Det var ikke andet. Det var det. Vi ses. Magnus. Jeg ved ikke. Dobbelt. Hej hej.